Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det den 14. december, og vi præsenterer bogen Kære far til dig, der har et barn med autisme. Der er en helt nede på jorden bog af lærer og forfatter Mandy Erlandsen. Mandy Erlandsen har tidligere udgivet bogen Autismens små og store stjerner. Nu er hun igen på banen med en bog, som er til at forstå. Denne gang i et sprog og en længde målrettet fædre. Når dit barn kan noget af sig selv, eller noget, som er blevet øvet og trænet og har kostet blod, sved og tårer, så er det stort. Og du må gerne være stolt og tænke, hold kæft, det kører godt. At være far til et barn med autisme kræver en superhelt. Men allerførst skal du lære at skrue på de rigtige knapper. Mandy så et behov for at formidle vigtig viden om børn med autisme, da der ikke fandtes en let læselig bog på dansk. Derfor skrev hun Autismens små og store stjerner, en fagbog om autisme, fortalt så alle kan være med. Men ikke alle har lyst til at læse en traditionel fagbog, og mange fædre får ikke rigtig sat sig ind i de udfordringer, som deres børn med autisme har. Men der er brug for far. Så hvordan får man ham i tale? Sproget i Kære far er målrettet det mandlige publikum, der benyttes metaforer som at gå ind i maskinrummet og brug af værktøjskassen. Du kan få adgang til Kære far til dig, der har et barn med autisme, ved at følge linket under videoen. Her vil der også være en rabatkode, så du kan få et godt tilbud på Kære far som fysisk bog. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en dejlig overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede.